med? Jo, nej. Jamen, jeg tror måske, den smider med automatisk. Jamen, det tror jeg også. Okay. Vi har fået opgave 8, og det er for en bestemt storproducent af legetøjsbolde. Det gælder, at diameteren af legetøjsboldene opfylder. Og det er det, vi har skrevet ind her med stikprøve med observerende værdier. Med mindre end 20%, så skulle det meget gerne være 10%. Og ved mellem 20 cm og 22 cm skulle det være 85%, og over 22 cm skulle det være 5%. Ja, og vi kan så ind og gøre det, at vi bruger key i anden testen, og den er som beskrevet her, hvor man tager alle ens sumværdier, og så tager man så det observerede minus det forventede opløftet i anden over det forventede, og så burde vi så ved det kunne finde ud af, om ens forventede værdier er legale. Om de er ærlige eller uærlige. Det der er ikke legalt. De er ærlige eller uærlige. Jeg scroller lidt noget her. Yes. Og ja, så har vi jo så regnet de forventede værdier ud, kan man lige sige. Og hvis det skulle være til forventede værdier, så er 10%, det er jo så 20, kan man sige. Ja, det står lige der. Og så er det 85, det er så 170, kan man sige. Og så er der 5%, det er 10. Og det er simpelthen fordi, der er 200 bolde. Så skal man bare regne ud på den måde. Det er simpelthen, det er avanceret matematik, det er det. Jamen så har vi så sat dem ind i den her key i anden formel der. Og det kan se der. Lige der. Hvis du lige gider oversætte det. Det her? Ja, det der. Ja, lige der. Og det er skide godt. Og så kan man så se, at vi kommer frem til det resultat, der hedder 4,19. Ja, og det der er sket her, da vi her har indsat den observerede værdi, som så er for dem, der er mindre end 20 cm. Og så minuser man det så med den vurderede, eller ikke forventede værdi. Hvis man så dividerer med den forventede også. Og så er det også i anden, men det er bare formen for key anden, vi har sat det ind i her. Yes. Det er jo så smart som det her. Ja. Ja, og til sidst har vi så brugt den smarte funktion, der hedder key kvadrat gof-test. Og vi simpelthen bare har smidt det hele ind. Ja. Og så giver den sådan en graf der, hvor vi kan se, at i og med at den ligger, den blå streg der, det er vores hvad det er. Det er vores Kritiske værdi. ja, det er vores kritiske værdi, og den ligger til venstre for det grå område. Så den er en del i 5% der. Hvilket vil sige, at den er ærlig. Ja, så vi kan godt regne med de her bold. Ja, De er ærlige. de er ærlige. De her 12-vagter, de har gjort De lyver sgu ikke, de bolde der, det gør de ikke. Og 12 har gjort det glimrende stykke arbejde i at tælle dem. Ja. Det er skønt. Yes, så